Hi YouTube, jeg vil vise jer et adventure map, jeg er i gang med at lave. Det her, det er så reglerne og alle de der ting, man skal bruge. For at komme videre, skal man så ødelægge det her, og så kan man hive i håndtaget og komme videre. Det her, den er jo under opbygning, så jeg, den ødelægger den ikke. Og her så kommer man ud, så er der noget, fordi man er kommet videre. Men det der, det er nogle gange, som har der vil også stå med huset. Og inde i den, der står der for eksempel, du skal følge snail. Det er ret langt, vi skal følge sned. Vi følger det. Her til. Vi går videre. Herover. Og så kommer vi herover. Vi har fundet et tårn. Så vil man jo normalt gå her og det man har set, man kan. Så er der sten, og så er der sådan en og jeg læser dem ikke op, det er bare. Og der er sådan lidt baggrundsstøj af min fars, der ser til. Så hiver vi det, så der er en hemmelig kiste med en diamant. Og den her video vil jeg også vise de hemmelige ting. Nu er kreativ, nu kan jeg lige skuffe op til det. Men I skal ikke gøre jer kreativ, når I spiller på det. Her, så er vi kommet til post 1 indgang. Hold da lige hvad fanden. Post 1. Så er der en god beskrivelse. Så falder vi ned. Og jeg tror. Og jeg gør lige sådan her, så man ikke tager så meget skade. Alt. Så man lige lader mig ned. Ja, der er mange, der åbenbart. Så man hopper hen her. Eller det er det, man tror, man er. Tilbage nede i første level, der vil der være et checkpoint. Og det er godt. Så kan I se, du får en diamant og en vejledning. Så du hopper tilbage. Første, det er her. Og så overlever du. Fordi der er den der. Og så er jeg simpelthen nødt her til, hvor man skal klare en parkourbane. Og det kommer til at blive meget større. Den parkourbane jeg skal lave. Men det er som det jeg skal lave. Hej hej YouTube. Husk at subscribe, hvis I vil have mere. Der er sådan nogle videoer, hvor jeg viser jer nogle match, jeg har lavet. Eller skal lave. Og så kan I måske give mig nogle idéer til at lave noget. Giv mig et like, det vil jeg synes godt om, og subscribe, det vil jeg rigtig gerne have. Jeg har ikke så mange subscribers. Jeg tror faktisk ikke, at jeg har nogen. Så jeg er ikke så kendt i øjeblikket. Men der er nogle idéer, der har set nogle videoer.